Hej og velkommen til Røgvandrapporten. I dag der skal vi lave grejtest, hvor vi skal teste fodtøj. Vi har taget et lille udvalg med. Det er lidt flere eksemplarer, end vi plejer at have med. Der er nogle forskellige kriterier, vi skal have testet. Vandtæthed, komfort, terræn og udseende. Skal vi starte med gummistøvlen? Der er to gummistøvler. Det er der. Det ser godt ud. Ja. Altså, jeg kan godt allerede nu mærke, at de er ikke sådan super fede at gå i. Nej, en sø. Nej. Den stikker lige jeg sgu lige foden i. Ja. Åh, det er spændende. Hvordan er det? Tørt. Tørt? Tørt. Det er godt. Jeg har tørre fødder. Lidt, men... Men så i forhold til at gå i dem. Ja. Altså, jeg hader det. Ja. Men det er fordi, jeg... Der er ikke noget sådan støtte i dem. Der er ikke noget svang eller noget sådan. Nej. Svangstøtte i dem. Nej. De er bare helt flade. Ja. Altså, jeg var sådan et barn, der ikke gad at gå med gummisøl. Jeg er stadig sådan et barn, der ikke gad at gå med gummisøl. Så skal de testes. Jeg er ude at gå. Hvor går det, så man ikke har skidt i bukserne, eller hvad er det? Jamen, det kan man ikke med gummistøvler. Hvordan står man fast? Altså, det er faktisk ikke så slemt, som jeg havde regnet med. Okay. Men altså, jeg glider lidt. Ja. Okay. De er jo fine. Ja. Skal vi lige kigge lidt på dem nu? Det kan vi godt. Udsynsmæssigt, så synes jeg, de er grimme. Altså, det er ikke den grimmeste gummistøvle, jeg siger. Nej, men jeg kan generelt ikke så godt de gummistøvler. Jeg vil hellere gå i noget andet, men det, altså, når det så skal være, så er det også meget rart at have dem. Ja. Prisen, altså på de her specifikke gummistøvler, er det sådan noget 470-480-agtigt. Mm. I den sidste halvdel er det 400 kroner. Jeg synes alligevel, det var mange penge for de her gummistøvler. Men det er mest fordi, jeg synes gummistøvler er vildt grimme. Ja, jeg kan godt mærke, at du er overhovedet ikke særlig gummistøvler. Nej, jeg hader dem virkelig. Men de kunne holde mine fødder tørre, det synes jeg var rart. Ja, det er det, de kan. Ja. Hvad skal vi give dem? Hvad tænker du? 2,5. Og jeg tænkte 2, men jeg hader også gummistøvler, så måske du skal have lov til at trumfe igennem på den. Så siger vi 2,5. Ja, okay. Skal vi kaste os over vandrestøvlen? Vandrestøvlen. Det er ikke den klassiske vandrestøvle. Det er mere sådan en sports brains vandrestøvle, men som jeg også går i til hverdag. Ja. Hvor det, du har fået frem. Det er en ægte vandrestøvle. Det er nok det, man bliver klassisk betegnet som en vandrestøvle. Ja, det er sådan en, jeg tager på, når jeg skal på lejr, eller jeg skal på kursus, eller sådan et eller andet. Ja. Velkommen i støvlerne. En god tur. Ja. Jeg er allerede meget mere komfortabel nu. Ja, det forstår jeg godt. Tør du stikke dem ned i den der balje? Ja, det tør jeg godt. Så, det var ærgerligt. Håber, at de er vant til det. Sådan har jeg aldrig testet dem før. Altså, det her det er jo mine gummistøvler. Ja. Men det her er rimelig vanskeligt. Det er meget godt. Skal vi ud og gå på terræn? Lad os gøre det. Okay, de står mere fast end gummistøvler, kan jeg sagtens mærke. Det er meget godt. Jeg kan slet ikke sådan trække dem her. Skal vi sætte os tilbage? Jeg kan vildt godt lide at have dem på. Mm, jeg forstår det godt. Det er rart. Det er en dejlig sko. Og ja, de er virkelig gode til at holde mine fod varme, den her. Ja. Hvilket også er dejligt. Og det var lidt det, gummistøvlen også manglede, synes jeg. Mm. Fordi den bliver meget hurtigt kold. Ja. Man kan også se sålen på dem her. At der er lidt mere grip. Ja, lidt mere grip. Altså, det er jo ikke de højeste vandrestøvler, vi har taget med. Nej. Man kan jo få i forskellige højder og skaftelængder og sådan noget, ikke? Prisen på sådan nogle vandrestøvler er meget varieret. Rigtig meget. Men dem her, jeg har, der koster de omkring 800 kroner. Okay. Og det er en ret sådan, okay billig pris for en vandrestøvle. Altså, man kan jo få nogen til mange tusind. De her specifikt koster 1800, og det er måske lige så meget, fordi der er tre striber på. Ja. Fordi jeg har også et par altså sådan, altså rigtige læderstøvler derhjemme, som også koster de der omkring 1000 kroner. Ja. Som jeg vil sige var mere altså sådan rigtige vandrestøvler end den her. Men det er meget, meget varieret. Ja, ja, det er det. Det er det. Skal vi give dem nogle propellers? Ja, måske. Den skal have 4,5. 4,5? Ja. Det kan vi godt. Det tænkte jeg. Altså, så den trækker ligesom en halv ned, at den ikke kan holde vandtæt lige så lang tid som gummistøvlen. Ja. Men ellers så er den egentlig perfekt. Det er fint. Ja. Det er godt. 4,5%. Vil du så køre en kondisko nu, samtidig med at jeg kører min vandresko? Ja, det kan vi godt. Det synes jeg lyder meget fornuftigt. Ja. Så får vi ligesom lige testet sammen. Yes. Godt. Skal vi lige have så har vi fået et par kondisko på. Skal vi starte med at teste vandtætheden? Men vi har taget sådan et yderst smart, vi stoler ikke så meget på vores sko, vandtæt kit. Ja. Bliver de våde?
ikke nu. Det er kun fordi, at der er huller i dem, de bliver våde. Altså, de er vandtæt. Ellers. Skal jeg hælde noget vand ud af dig, eller hvad? Kan du godt. Det bliver... Min fod er rigtig kold nu. Ja, det bliver meget kort fornøjelse. For mine, de, fra første dråbe er de altså våde. Ja, det var det. De er våde nu. Ja, nu er jeg våde strømper. Nej, hvor dejligt. Ja, det er ikke så fedt. Det er begyndt at regne lidt nu. Ja. Så vi kan ikke rigtig tage kameraet med ud der, hvor vi var før. Nej, ej, jeg har våde tæer nu. Så vi tester her. Der er lidt terræn her, og vi har lidt græs at gå på her, der er ja. De er jo gode at gå i, de her. Altså, de er jo meget behagelige. De er jo noget lettere end en vandrestøvle. Og det kan jo også noget, synes jeg. Ja. Eller skal vi teste noget terræn? Ja. Wow. Ja, ja. Det kan jo også noget. Ja. Der er ikke helt så meget mønster under dem her, som der er under mine vandrestøvler. Nej, altså jeg har rimelig meget mønster under de her. Ja. Det kan man ikke se nu, fordi det er bare fyldt med mudder. Men det er der. Der er rimelig meget mønster under dem. Kondisko, vandresko, de bliver væsentligt mere våde. Ja. Har vi jo lige fundet ud af. Ja. Der vil jeg så hellere afsted i på vandresko. Og helst med en vandtæt membran i. Jeg synes egentlig også, at de er meget pæne. Mm. Den her, den er lidt mere løbesko-agtig. Ja, det kan man godt kalde den. Ja. Altså, det er jo lidt mere en løbe-neutral hverdagssko, men det er jo også en kondisko. Ja, ja, det er det. Ja, altså, når ikke det regner, så er den ganske fin. Ja. Og så er den meget ventilerende, og den er rigtig god på de varme sommerdage. Ja. Altså, de her koster 600-700 kroner, tror jeg. Men det er jo også meget forskelligt, hvad en kondisko koster. Altså, de her, dem har jeg fået på tilbud til 400 eller 450 kroner. De koster nok ikke mere end 1000 eller sådan noget. Så det er ikke de dyreste vandresko. Man kan godt få meget dyre vandresko. Det kan man godt. Man kan også få nogle, der stikker i. Ja. Ja. De her er lidt bedre til at være vandtætte, og lidt bedre til terræn, tænker jeg også. De der er gode til ventilation om sommeren, så de er lidt mere rare at have på, når det er varmt. Ja. Så hvad skal vi give dem? Jeg tror, i sådan et FDF-sammenhæng, så vil jeg nok give dem her 3. Ja, jeg tænkte også 3. Ja. Ja, fordi det er bare federe at have en vandresko på, når man er til nogle udendørs aktiviteter. Og hvad med vandresko? Det ved jeg ikke. Er det en 4 eller hvad? Jeg synes i hvert fald, de er bedre end Det synes jeg bestemt også. Gummisko. Hvad siger vi? 4 propeller? 4 propeller. Ja, så ikke helt lige så god som vandrestøvlen. Nej. Men stadig bedre end den almindelige kondisko. Ja. Jeg har nogle sandaler med. Jeg har taget en helt almindelig klipklap med, som man kender den hjemme fra stuen. Nå, Alverde, skal vi teste vandtætheden? Åh, jeg gider virkelig ikke det her. Nej, det har jeg ikke lyst til. Det er jo for dumt, det her. Jeg har bare til Man kan jo se, jeg bliver våd. Det er for at understrege det, Alverde. Tænk på, det er jo visuelt, det her. Vi er nødt til at arbejde i. Nej, det bliver koldt. Nej. Ej, der er lige en enkelt dråbe tilbage. De var ikke særlig vant til det. Nej. Det er min heller ikke. Skal vi lige hælde vand på dem? Der praller det bare af, jo. Ja, men praller det ikke ind på din fod? Jo, også lidt det. Nej, der bliver min tær våd. En meget lokal, meget lokal regnby. Så er det okay. Jamen, altså dem her kan jeg jo godt lide at gå i. Ikke i vådt græs, til gengæld. Det er ikke super lækkert, det her. Men så snart det bare er sådan sommervejr, så synes jeg, det er ret dejligt, at man kan have en åben sko på. Ja. Eller de er sådan lidt bedre at gå i end en flip-flop. De her, fordi de sådan sidder bedre fast. Ja. De har ikke sådan super meget god sål. Nej. Den er vildt flad. Men de er ret gode at gå i alligevel. Den her har mere terræn end den her sål nu. Yes! Så har vi fået dem op. Ja, det er ikke fordi, den er sådan mega køn, men det er heller ikke en forfærdelig sko at se. Nej, altså den er flottere end gummistøvlen. Klart. Klart. Alt er flottere end gummistøvlen. Ja. Jeg synes egentlig også, den her er dejlig. Mm. De her unavngivende klipklapper, de koster 250 kroner. Ja. Og man kan sikkert få nogle, der altså, seriøst er unavngivende klipklapper. Den er en 50'er eller sådan noget. Ja. Og kan nok også få nogle, der er et meget finere navn end dem her. Til, altså, mange flere penge. Men et par hundrede kroner, så tror jeg, man er godt kørende. Og det her, det er faktisk nogenlunde det samme. De her har kostet 200 kroner. Jeg vil give dem her i FDF øje med en halvanden, tror jeg. For de er elendige udenfor, men det er lige så vigtigt at have dem med, til når man er indenfor.
Både fordi, at der bliver ofte meget hurtigt beskidt indenfor, og man risikerer at få splinter i fødderne og sådan noget. Oftest i sådan nogle kredshytter. En halvanden på held. Ja, halvanden. Yes. Ja. Den her, den er fin til at gå med, men den kan jo ligesom kun bruges om sommeren, hvis det ikke regner. Ja. Fordi den er vildt nederen, hvis det regner. Især hvis man i forvejen har fået sådan lidt støvede fødder, fordi så får man bare mudder til at... Ja, det gider man ikke. Det er vildt nederen, ja. Så skal man bare i bad med det samme. Jamen, måske to. To kuffetter? Ja. Okay. Det er fint. Jamen, jeg synes ikke, den er... Det er ikke en vanvittig fantastisk opfindelse. Men det er simpelthen så fint. Den er rar. Ja. Så skal vi have fat i det sidste fodtøj. Og det kunne ligne en badehætte, men det er det ikke. Det er det ikke. Det er en fodhætte. Tænker er det altså one size fits all. Min tær går her til, og der er stadig plads til 10 cm mere fod. Ja, og min fod kan også være i dem, og jeg har en minifod. To fødder din dag. Her kan man i hvert fald mærke det terræn, man går på. Ej, hvor er det ulækkert. Nej. Jeg synes faktisk næsten, det er værre, end at gå med bare tær. Ja, præcis. Men også, altså, det er jo sådan en sko, hvis du først har trådt på en sten. Eller nu siger jeg en sko. Fodtøj. Hvis du først har trådt på en sten, så har du for det første brækket foden, og så er de ikke vant til det længere. Nej. Skal vi teste vandtætheden? Ja, det her bliver mærkeligt. Det går fint. Altså hertil. Hold da op! Nu er den våd på indersiden. Ja, også min. Vi tager lige træstuben, nu vi er herude. Man kan i hvert fald godt mærke kanten af det her træ. Jo, altså, de glider ikke som super. Nej, det tager faktisk okay fast. Ja. Men det er jo også sådan en svømmehals-ting. Altså, der skal man heller ikke glide rundt. Nej, der skal man ikke glide jo. Så det var faktisk meget smart i virkeligheden. Så er de der også testet. Yes. Grimt fodtøj. Frygteligt grimt fodtøj. Ja, elendigt. Den skal man ikke have på. Funktionen. Virker rigtig godt i en svømmehal. Udover sine normale sko. Jeps. Ikke uden sko. Nej, det er noget mærkeligt noget. Ja. Så vil det så godt bare gå i bare tær. Det gjorde ondt at gå på de der fliser, fordi der er sådan nogle små sten-grus-agtige. Ja, ja. Man har meget kontakt med underlaget. Ja, det er ikke fedt. De står rimelig godt fast. Det gør de. Det var jeg ret overrasket over. Det er jo meget smart. Hvad koster de? Har du et bud? Altså, jeg vil sige 130 kroner. Det er på 136 kroner. Okay. Ja, så det koster 36 øre for en. For et par eller for en? For en. Altså, det er 100 styk. Okay. Det er ikke 100 par. Det er jo billigt. Det er det, men de er eddermame også dårlige. Jamen, man kan også bruge dem som badehæt, hvis man mangler sådan en. Skal vi give dem en propel, skulle jeg sige, for det har jeg ikke engang lyst til. Nej. En halv. Jeg vil gerne give dem, tror jeg. Okay, en halv propel. Ja. A wandering boot. Du. Vinderskoen. En vandrestøvle. Ja. Surprise, surprise. Den er bare bedst. Det er den. Det var simpelthen det for den her grej test. Det var det. Vi fik våde fødder. Det gjorde vi. Og testede noget fodtøj. Det gjorde vi også. Hvis I derude I kunne tænke jer at se, at vi tester soveposer, så kan I trykke lige her. Og ellers så må I bare have det mega godt, indtil vi ses i vores næste video. Hej! Hej.